rigtig glad for, at du har tid til mig i dag. Det er ikke fordi, at jeg sådan render til clairvoyant i tider og utider. Altså faktisk sidst jeg var til sådan noget kult, det var at prøve noget zoneterapi. Ikke? Altså var der så også en gang, hvor jeg var til psykolog, ikke? Men det var fordi, jeg skar i mig selv. Men nu nu er Tommy død, ikke? Og så bliver gulvet ligesom bare trukket væk under en, ikke? Og man klamrer sig til det aller sidste hårstrå, ikke? Og det er så ved spot om, inden at du ringer ham op, ikke? Det er fordi Tommy, han var ret vild, ikke? Tommy, han var ham, der lukkede festen, ligesom. Og det, der skete, det var, at han var på vej hjem, ikke? Han var pissefuld, ikke? Og så havde han lagt sig til at sove i sådan en affaldscontainer, ikke? Og så kom skraldevognen og så tømte de Tommy ned i kværnen, ikke? Og det eneste, der ligesom var tilbage, det var hans punkt med sygesikring, ikke? Og ingen penge, vel? Men altså jeg vil bare gerne, det jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, kan man, altså når man nu er kværnet, ikke? Kan du stadigvæk ligesom, kan du godt få fat på hans ånd, eller hvad? Eller altså, skal der være noget tilbage, eller?